Films TV sponsoreres af Company Pictures. Velkommen til Films TV. I denne uge udkommer tre nye film i de danske biografer, og den ene af dem er actionbraget Night and Day med Tom Cruise og Cameron Diaz. Vi kigger naturligvis nærmere på den, og så gransker vi også Tom Cruises glorværdige karriere og hans udvikling fra en ukendt knægt til verdens største superstjerne og senere Hollywoods sorte får. Velkommen til. En af mændene bag den rumænske Den Gyldne Tid er Christian Mongiu, som instruerede den fremragende 4 måneder, 3 uger og 2 dage. Men Den Gyldne Tid er dog langt mere humoristisk. Filmen består af flere kortfilm instrueret af forskellige instruktører, som skildrer en lang række begivenheder under landets kommunistiske diktatur mellem 1960'erne og 80'erne. Diktaturet står for skud i samtlige historier, hvor nogle er bedre end andre. Med en spilletid på over 2 timer er det svært ikke at blive en smule rastløs undervejs, men alligevel er filmen et spændende og temmelig fascinerende kig ind i en svunden virkelighed, som man morer sig over at betragte. 4 stjerner. Pindsvinet er et fransk komediedrama om den 11-årige pige Paloma, som er så nedslået over sin omverden, at hun allerede overvejer at tage sit eget liv. Men mødet med den midaldrende portnerske René får pigebarnet på andre tanker. Beretningen er bygget op med beherskende virkemidler, med kun ganske få dramatiske begivenheder. Filmen er en ret ligetil beretning uden meget dybde, men til gengæld med en hjertelighed, der er ganske smittende. Fortællingen krydres med en lun underspillet humor, der bringer smil frem på læben, men til gengæld lider filmen under et temmelig stereotypisk og flat persongalleri. 4 stjerner. Ugens sidste premierefilm er også den mest opreklamerede, nemlig James Mangold's Night and Day. Airtime! Airtime! Take the guns! Okay. Here. Whoa. What next? Let him have it. Hold it, hold it. Tom Cruise og Cameron Diaz spiller hovedrollerne i den romantiske actionkomedie, og James Mangold, manden bag film som Walk the Line og Copland, har instrueret løjerne. Desværre har man ikke haft nok tiltro til den romantiske side af fortællingen, og i stedet har man overdynget stjernerne med så mange eksploderende biler, kugler og håndgranater, at det næsten lykkes at reducere de to karismatiske skuespillere til bifigurer i deres egen film. Diaz og Cruise har ikke den store kemi, men man har alligevel lyst til at følge dem, og det lykkes for Mangold at hitte på nok spøjse indslag til at holde en ganske underholdt. 3 stjerner. Men nu skal det udelukkende handle om Tom Cruise. I'm sorry, who are you? This is the guy. I'm the guy. I'm the guy. Cruise debuterede som skuespiller i en alder af 19 år i det nedsablede romantiske drama Endless Love, hvor han dog ikke fik meget andet at lave end at flashe sin overkrop i få sekunder. Men samme år fik Tom Cruise en af hovedrollerne i militærdramaet Taps som en ung soldat, og 2 år efter fik han en rolle i Francis Ford Coppola's The Outsiders, hvor han spillede over for stjerner som Emilio Estevez, Matt Dillon, Patrick Swayze og Rob Lowe. Og så gik det pludselig stærkt. Med hovedrollen i den romantiske komedie Risky Business fik Cruise endelig sit store gennembrud og endda en Golden Globe-nominering for sin udmærkede indsats. Og pludselig begyndte flere Hollywoods største instruktører at få øjnene op for Cruises talenter. 2 år senere, i en alder af 23 år, spillede han hovedrollen i Ridley Scotts ujævne fantasyfilm Legend. Men det var Ridleys lillebror Tony, som for alvor gjorde Cruise til en stjerne. Det gjorde han via actionfilm Top Gun. Actionbraget fra 1986 er stadigvæk ekstremt populær, selvom den er allerhelvedes cheesy og ufrivillig komisk. What you do up there? It's dangerous. A movie about being the best. You figured it out yet? What's that? Who's the best pilot? Tom Cruise, Kelly McGillis, Top Gun, rated PG. Cruises charme og karisma giver dog filmen et gevaldigt løft, men desværre kunne Tony Scott og producenten Jerry Bruckheimer ikke gøre Days of Thunder til et nær så stort hit få år senere. Til gengæld mødte Cruise Nicole Kidman under optagelserne, og de blev efterfølgende gift. For inden da havde Cruise spillet over for Paul Newman i Martin Scorsese's Color of Money,
Men hans vigtigste rolle på det tidspunkt var hans indsats i Oliver Stones Born on the 4th of July. Her beviste Cruise, at han ikke var parat til bare at blive spist af med endimensionale helte i let fordøjelige actionbrag, og hans dybfølte og rørende portræt af virkelighedens Vietnam-veteran Ron Kovic gav ham fortjent en Oscar-nominering. Hovedroller i Ron Howards Far and Away og Sidney Pollacks Firemands Mand fulgte umiddelbart efter, og i et spørgsmål om ære fik Cruise lov til at spille over for Jack Nicholson i et gribende retssalsdrama af højeste karat. I Neil Jordans Interview with the Vampire fik Cruise som side lov til at demonstrere sin skyggeside i rollen som vampyren Lestat fra bogen af samme navn. Og i Brian De Palmas Mission Impossible var Cruise med til at kickstarte en af de seneste års mest succesrige action-franchises. Cameron Crowe og Tom Cruise endte med at lave to film sammen, den første var Jerry Maguire, det populære romantiske komediedrama, som gav Cruise endnu en Oscar-nominering. Han blev dog overskygget af en energisk Cuba Gooding Jr., som til gengæld vandt en Oscar. Show me the money. Show me the money! Dernæst fulgte en pause på 3 år, før Cruise vendte tilbage i Stanley Kubricks længe ventede Eyes Wide Shut, den berømte instruktørs sidste film, før han døde. Cruise spillede over for Nicole Kidman i det gådefulde drama om en læge og hans anstrengte forhold til sin hustru. Kubricks sidste film var langt fra hans bedste, men igen demonstrerede Cruise sin evne til at håndtere vanskelige, komplekse roller i komplekse dramaer. Det samme år leverede Cruise sin hidtil bedste præstation i Paul Thomas Andersons Magnolia, en filmisk mosaik om en række mennesker, som blev forbundet af skæbnen, hvor E. Cruise spiller charlatanen Frank T.J. Mackey, som prædiker om mænds overlegenhed. Alene scenen, hvor Cruise bryder sammen over for sin døende far, burde have garanteret ham en Oscar, men han måtte i stedet nøjes med sin karrieres tredje nominering. Was that unclear? Kinda. God. Your sudden moves, chief. 3 år senere i 2002 samarbejdede verdens mest populære skuespiller om sider med verdens mest populære instruktør, Steven Spielberg. Minority Report var en hæderlig science fiction film baseret på Philip K. Dick's historie om en fremtid, hvor politiet kan spå fremtidige forbrydelser, og hvor Cruise må flygte, efter han selv får en dom på halsen. Filmen er desværre for let at regne ud, og slutningen er direkte rædselsfuld, men 3 år senere samarbejdede de her igen, og begik den undervurderede War of the Worlds, en forfriskende, brutal og dyster fortælling om rumvæseners invasion af planeten Jorden. Umiddelbart før da medvirkede Cruise i en af sine bedste film, hvor han også leverede en af sine absolut bedste præstationer, Collateral. I den film spiller han den gråhårede lejemorder Vincent, og filmen er næsten lige udkommet på Blu-ray, og du kan finde anmeldelsen inde på hjemmesiden, hvor vi selvfølgelig også har anmeldt mange af Cruises andre film. Her i sin første og fortsat eneste skurkerolle er Cruise sensationel. Med et iskoldt blik og kontrolleret mimik fremtvinger Cruise øjeblikkelig frygt og respekt, men han går aldrig over gevind. Der er en sårbarhed i Vincents øjne og stemme, som indbyder os til at gå på opdagelse i hans psykopatiske psyke. Umiddelbart efter War of the Worlds fra 2005 kom der for alvor fokus på Cruises tilknytning til Scientology-sekten, og hans kærlighedsforhold til den unge Katie Holmes og hans hoppen på Oprah Winfrey's sofa fik en markant dårlig effekt på mandens popularitet. Mission Impossible 3 blev for eksempel slet ikke det hit, som Paramount havde håbet på. Alle Cruises pinlige udskejelser kan du snart læse mere om i en artikel på hjemmesiden, som Søren Ilved forfatter. Med en hyldende morsom indsats som en overvægtig, sjovfuld filmproducer i Tropic Thunder, forsøgte Cruise at kæmpe sig tilbage til rampelyset, og hans præstation som en tysk oberst i Valkyrie, der forsøger at myrde Hitler, blev udsat for en noget ufortjent kritik. Cruise har ganske vist begået en masse pinlige fejl i sit privatliv, men som skuespiller har han gang på gang leveret varen, og måske er det derfor, at han har formået at arbejde sammen med flere af de største instruktører nogensinde. Bare tjek hans CV. Han har arbejdet sammen med Bryan Singer, J.J. Abrams, Michael Mann, Steven Spielberg, Cameron Crowe, Paul Thomas Anderson, Stanley Kubrick, Barry Levinson, Oliver Stone, Sidney Pollack, Rob Reiner, Ron Howard, Tony Scott, Ridley Scott, Robert Redford, John Woo, Francis Ford Coppola og Martin Scorsese. Wow. Night and Day har dog ikke klaret sig særlig godt i biffen, så spørgsmålet er, om Cruise kan formå at få sin karriere tilbage på ret køl. Det vil kun tiden vise. Det var alt, hvad vi havde på programmet i denne udgave af Films TV. Husk, at det nu også er muligt at downloade og abonnere på Films TV som podcast. Bare gå ind i iTunes podcastoversigt og søg efter Films TV. I næste uges udsendelse kigger vi blandt andet nærmere på Christopher Nolans længe ventede hjernevrider Inception. På gensyn. Husk selvfølgelig, at du kan læse endnu flere artikler og anmeldelser på hjemmesiden, som du også kan diskutere i vores omfattende online forum.